har tænkt sig at komme ind, eller hvad? Hej alle sammen. Navnet er Thomas. Jeg har så i dag i stedet for Bjarke. Han havde lidt problemer hjemme med tarmen, så han blev sgu nødt til at blive liggende derhjemme i sengen i dag. Nå, han fortæller mig så, at det historie her, lidt om 1. verdenskrig, sagde han, vi skulle lære om. Men det med krigene, det er lige mig. Super fucking fedt. Men 1. verdenskrig, den er jeg ikke helt så skarp på, så hvad siger I til, hvis vi lige springer videre til 2. verdenskrig? Det kan jeg sgu godt lide. Det var alt det der med jøderne og Hitler, og han var ikke så glad for dem og sådan. Ja. Det var sådan, der kan godt lægge lidt ud, ikke? Og så er det sådan med, det starter jo sådan med, Hitler begynder at hade jøderne og sådan, så kommer han, og han hiver jøderne ind, og det bliver smidt ind i nogle gaskamre, hvor man bare ser gassen flyve op, og jøderne græder og tækker og beder, og det er ikke så godt. Men så tager han dem, så hiver han dem op, ud på gaderne, henrettet, alle sammen. Pisse uinteressant. Næste gang, der tænker vi gå lidt mere ind på 3. verdenskrig. For jeg føler sgu ikke rigtig for at have mere i dag, så hvis jeg møder op igen i morgen, der er Bjarke også syg, har han skrevet, så tager vi 3. verdenskrig der. Tak for i dag.